Økoskabet. Friske varer fra landet til dig. Til dig med en travl hverdag, der gerne vil spise grønt direkte fra kilden. Vi tilbyder alt fra grøntsager, æg, vin, olie, brød, honning, skaldyr og fisk direkte fra din lokale producent til dit nærmeste økoskab. Ingen madspild, mindre CO2, kun friske varer. Bestil mad fra håndplukkede leverandører. Der er mere end 30 lokale producenter, der leverer direkte til vores økoskab. Start på økoskabet.dk.